til vores minister, vil jeg sige, nu må have været en jagttegnslærer i 35 år, så du kan komme med på holdet her på efteråret. Markskade, ja, den var du inde på. Hvis man gjorde det på Naturstyrelsens areal, og man fik lov til at lave nogle ordentlige vildtjæger ind i de skove, så kunne man nok trække vildtet derinde, og det blev derinde i de områder, hvor det kommer fra. Du siger nu, at det var Jægerforbundet, de har arrangeret, det var en motor med en stor antal medlemmer. Det er trods alt 130.000 jæger, var det ikke organiseret i nogen som helst organisation. Så dem skal vi jo lytte på, og man skal også regne med de stemmer også til folketingsvalget. Storjord, ja, det har jeg tænkt rigtig meget over. Danmarks Naturfredningsforening, deres jagtpolitik, den siger, at jagten skal udfærdes på statens og de offentlige arealer. Så hvis det er, så får vi så mange, mange storjord. En jord kræver faktisk 200 hektar, det siger tyskerne. Hvis det er, det er en rigtig stor kapital. Så det er mange, der vil blive smidt ud. Tak. Velkommen. Og en del af det var en kommentar. Ja, det har jeg, fordi jeg vil sige, at kommentaren omkring Naturstyrelsens arealer og administrationen på Naturstyrelsens arealer, nu siger jeg jo rigtigt, det er Naturstyrelsen. Det er den styrelse, der tager sig af arealerne, som ligger over ved Vejle. Jeg har taget det her op, for det har jeg hørt rundt omkring på medlemsmøderne også med Danmarks Jægerforbund. Og jeg har taget det op med Naturstyrelsen og sagt, I har en udfordring, venner, fordi når jeg hører det igen og igen, ellers må I komme og fortælle mig, I gør det rigtigt. Men jeg har i hvert fald viderebragt det. Lige nu kan jeg jo ikke gøre mere end det. Og jeg kan også se, at ministeren hører det også.